Jeg har sagt ja til at være med i sådan en foodhack stafet, som jeg har fået af Emma Martini, hvor jeg blev udfordret til at prøve kræfter af med en af Knorrs nye verdensretter. Og jeg skal lave noget mad med det her Thai green curry, fordi jeg er vild med det asiatiske køkken. Der er noget curry paste med, der er noget forskellige krydderier, noget tørret chili, og så er der ris i. Og det er ret smart, fordi de her pakker de er lavet til 2 personer, så i stedet for at man skal ud og købe en hel pose ris og en masse forskellige krydderier og et helt glas curry paste, så kan man ligesom få en mindre smule her, og så ikke skulle til at smide noget ud, som ikke får det brugt igen. Jeg har valgt at lave det med noget skært oksekød, en masse grøntsager og noget kokosmælk. Så skal vi bare komme i gang. Krydderieblanding og lidt thai. Og jeg kommer lige lidt mere af både curry paste og tørrede krydderier. Og så kommer jeg også lige et par af de her tørrede chilier i. Så har grøntsagerne stået og fået lidt tid og blevet lidt møre og bløde, så putter jeg lige mit kød i igen. Så kommer jeg egentlig bare låget på, og så kan den lige stå og passe sig selv de sidste 10 minutter, mens risene lige går færdigt. Men her er mit take på en Knorr verdensret, en green curry, og jeg håber den smager rigtig godt. Og ellers så vil jeg sende stafetten videre til Michelle fra Stone Muse. Jeg glæder mig til at se, hvad du finder på.